er godt Rasmus selv. Klar? Skal jeg gøre sådan her? Har du slå? Nej, men skal jeg forgive, at jeg gør sådan her? Eller skal jeg bare prøve? Det behøver så ikke, han skal bare vide det. Okay. Det burde være nok at have det i tanker. Ja. Det vender vi op på. Og skal du væk fra de ben der, så komme ud på siden eller op ovenfor. Ja, og så ovenfor. Og det her, det er et af de værste. Og der er allerede choke med, kan jeg se. Jeg kan ikke så let op den der. En af jer skal se, om vi kommer over på. Hvad gør man den der? Det var ny. Ja, sådan.